vi har herovre, det er en blok af egyptisk blå pigment. Og egyptisk blå er et pigment, som vi finder rigtig meget på antikke skulpturer. Det er et pigment, som optræder i rigtig mange forskellige farveblandinger og farvekompositioner. Det er brugt både til hudfarve, og det er brugt til det sorte inde i øjnene, og til skygger i håret og skygger i tøj. Så det er bare et pigment, vi støder på ofte. Og det hedder egyptisk blå, fordi det stammer fra Egypten. Altså opskriften til egyptisk blå er, at man har de her kobber nuggets, og dem varmer man op sammen med kvarts og kalk til 850 grader. Og så får man den her meget smukke, karakteristiske blå farve. Vi har skriftlige kilder fra det romerske imperium, der beskriver, at pigmentet blev opfundet i Alexandria, som var en by i Egypten, der var grundlagt af Alexander den Store. Men vi ved også fra undersøgelser af skulpturer, at egyptisk blå faktisk går til helt tilbage til midten af det 3. årtusind før 0. Mange af de pigmenter, man har anvendt i antikken, har været naturligt forekommende pigmenter. Det er blandt andet den her okker, som man så at sige bare graver op af jorden. Og den findes altså i forskellige nuancer i jorden, både den her karakteristiske gule okker, men også den her sådan lidt mere rød-orange okker, og så har vi den brune nuance her, som også bliver kaldt umbra. Og den findes altså i de her tre varianter i jorden, men man kan også brænde en og samme okker ved forskellige temperaturer og opnå de her forskellige nuancer. Og okkerfarverne er et pigment, som vi finder rigtig hyppigt på vores skulpturer. Dels fordi den er meget holdbar, men også fordi at den har været billig at anvende. Man har så at sige bare kunne grave den op af jorden. Udover okkerfarverne, så har vi forskellige andre naturligt forekommende pigmenter. Det er blandt andet mineralerne her, malakit, den grønne farve, og azurit, det blå mineral her, som oftest eksisterer sammen i naturen. Og det har man knust ned og fået sit pulver. Andre kilder til grøn kunne være grønjord, som vi har her, eller lapis lazuli, som giver den her meget smukke, karakteristiske blå farve, ultramarin. Udover det, så har man anvendt forskellige pigmenter, som har været giftige. Vi ved, at man har anvendt blyhvid og cinnober, som er et rødt pigment, der indeholder kviksøl. Så har man anvendt mynje, som også er et rødt pigment, som indeholder bly. Og denne her orange, som indeholder arsen. Og hvordan de ligesom har håndteret de her giftige pigmenter, det er jo svært at vide. Men det er også blevet brugt ret sent op i tiden, ja, faktisk, ja. Før det gik op for folk, hvor ja, giftigt det var, ja, og så lagde de det fra ja, sig. Ja. Jo. Man kan næsten forestille sig, at pigmentindustrien har været ret omfattende i antikken, eftersom at en skulptur ikke var færdig, før den var bemalet. Og vi ved fra isotopanalyser af et rødt pigment, som indeholder bly, at pigmentet stammer fra Spanien, en sølvmine i Spanien. Sølvmineproduktionen efterlader nemlig et biprodukt, som er bly, og det har man anvendt til at producere de her røde, eller fremstille de her røde pigmenter, som indeholder bly, der hedder mynje. Og det er blandt andet fundet på et søvshoved her på biblioteket, som stammer fra Italien. Og det er enormt vigtig viden, fordi det siger noget om hele den her sådan handelsforbindelser, og det fortæller noget om en industri, altså en pigmentindustri. Og vi kan også kun forestille os, at pigmenter har fyldt meget, altså det må nødvendigvis have været en stor industri. Den primære kilde til sort har været trækul, eller bensort af brændte knogler. Det kunne også have været brændte vindrueskaller, som giver sort. Så er der forskellige organiske pigmenter, blandt andet de her krabrødder, som har givet den her røde krabfarve. Krabrødderne anvender man også til indfarvning af tekstiler, men vi finder dem også på vores skulpturer. Og tit er de anvendt til detaljer som næsebor og inde i ørerne, mellem læberne, tårekanalerne og øjenranden, hvor
farven er blandet op med en lille smule hvid og giver sådan en sart rosa. Når man så har, hvad skal man sige, sit råstof, så knuser man det til det her pigment, og det skal man have til at hæfte på skulpturerne, og der har man anvendt forskellige former for bindemiddel. Desværre har vi ikke særlig meget bindemiddel bevaret. Det er oftest det, som ryger først, spist af mikroorganismer. Så forskningen har ikke specielt mange resultater af bindemiddel, men vi har skriftlige kilder, der nævner forskellige bindemidler. Både æggeblomme og æggehvide har været anvendt til at male skulpturerne med, og det har man jo så iblandet sin pigment. Og når man så påfører malingen, så fordamper vandet fra æggehviden, fordi den er meget vandholdig. Og så er det så proteinet i ægget, som får pigmentet til at sidde fast på overfladen. Det er det, man kalder for tempera-teknik. En anden teknik er den såkaldte enkaustiske teknik, som er kendetegnet ved, at man bruger voks som bindemiddel. Og det er fundet på mange egyptiske mumieportrætter fra den romerske periode. Der har man brugt voks til at male portrætterne af den afdøde, som man har lagt oven på mumien. Udover pigmenter, så har man jo brugt metaller til at blandt andet lave detaljer med. Bladguld er sådan en tynd film af guld, og den har typisk været lagt oven på en grund af gul okker eller rød okker for at give en særlig tone til guldet. En anden og meget interessant iagttagelse, når vi snakker om anvendelsen af bladguld på antikke portrætter, det er betydningen af lys og kontekst for den oprindelige oplevelse med de her bemalede skulpturer. For noget, vi skal huske på også, når vi snakker om farve på antik skulptur, det er, at de antikke skulpturer selvfølgelig har været oplevet i en helt anden kontekst, end hvad vi oplever dem i dag. Og når vi kigger på pigmenterne, som vi har stående foran os her, og når vi snakker om de forskellige bindemidler, man har brugt til at bemale skulpturerne med, så skal vi huske på, at en faktor, som synes at have været meget vigtig for folk i antikken, det har været lyset og skyggen i bemalingen, og lyset, som har ramt skulpturerne og de kontekster, som de har stået i. Vi ser for eksempel på rekonstruktionen af den unge romer, at huden har været poleret op til sådan en porcelænsagtig højglanspolering. Og den overfladebehandling har man så inddraget i bemalingen ved at lægge hudfarven i sådan nogle meget fine, tynde, transparente lag. Og det er noget, der tyder på, at lyset, når lyset ligesom rammer overfladen, at så har man søgt at efterligne naturlig menneskelig hud ved at kombinere både marmorets materielle egenskaber, men også den måde, man har lagt farven ovenpå. Så på den måde så har lyset altså været en meget, meget vigtig faktor i hele skabelsen af lige præcis det her portræt, men formentlig også en vigtig faktor i oplevelsen med alle bemalede skulpturer. Det har været meget dramatisk i virkeligheden. Ja. Man skal altid tænke de her skulpturer ind i et rum. Ja. Altså de har aldrig stået bare for sig. De har altid været tænkt ind i en sammenhæng. Ja. Enten stået i et rum med mosaikgulve og væggen på, eller farven på væggen har selvfølgelig også spillet en rolle for det helhedsindtryk, man er efterladt tilbage med. Så i virkeligheden kan man jo godt sige, at lyset er den sidste finish. Efter bemalingen, der kommer lyset.